Ja, YouTube. Jeg filmer lige til Snapchat. Nice. Video går i gang, så vil jeg lige sige, at jeg har en YouTube-kanal, der er link i beskrivelsen. Den hedder Tristan Herskov. Og I kan så bare se hele videoen, så kan I bare trykke på sådan en lille mit logo på min YouTube-kanal, så kommer I ind på den. Og så har jeg også en Instagram, den hedder Tristan _ Herskov. Og den er der også link i beskrivelsen til, hvis I vil ind og følge mig der. Så nyd videoen. Wow! Hold nu op, du ringer. Jamen, der er kun hul over i den her. Er der hul over i den der? Ej, mener det mener du. Jeg har tre forsøg. Nu er vi nede, hvor vi startede. Ja, tak for øjenbrug. Hvad sagde du, det var dyrt? Nej, hvor flot. Den ligger så langt fra herbolde, den burde falde ud igen. 2 hours later. Ej, mor, han får en gus. Nu tager du ikke to hen. Lever du? Det må jeg da gerne have. Hvad er det? Hvor? Nå, jeg er Lisa. Du skal ikke skyde på hold, når vi rører. Kig alle sammen på katten, så skyder jeg. Kæft for den. Nu er du på femte. Så se, er hun sådan en champ. Så sådan noget, man gør sådan her. Swine. Der får du dårligt, fordi det er kun for de tre sager. Åh, ja, ja, ja. Wow! Åh, der kom den. What? Nej! Åh, se, kuttermus. Hey, Margot, jeg snudder ikke. Shout out til Trine. Ej, det er lidt rimet.
Godmorgen, kamera. Du er altid så sjov, Steffi. Det ved jeg. Okay, vi er lige kommet op fra poolen, og nu skal vi ned og have frokost, så det er mega nice. Vi er på vej ind i en mexikansk restaurant. I kan se, så er jeg sådan meget hvid her, og så er jeg sådan rød resten af hovedet, fordi at jeg er så klog. Ligge ude i solen i 45 minutter, uden noget solcreme på, med mine solbriller på. Og så da jeg tog min solbriller af, så var jeg bare helt hvid af, fordi jeg selvfølgelig ikke har noget sol der. Så nu ligner jeg lidt en panda. Prøv da at fly op i loftet. Spændende. Så har vi fået mad. Vi har en taste test. Er det klar? Prøv at se et lifehack. Hvis den her, den er helt beskidt heromme, får du den om. Hey. Noget i svømmehallen. Det er sådan en indendørs pool. Så hej. Tak fordi I gad at se med. Det er jo anden del af vores vlog. Det er lørdag i dag, og vi skal hjem tirsdag. Der kommer flere vlogs ud, så husk at holde øje med kanalen. Tryk på klokken, så vi får notifikation hver gang, der kommer en ud. Og så husk at like video, hvis I synes, det var god. Tak til alle jer nye, der lige er kommet med ind på kanalen her. Det er vi virkelig glade for. Mange af den der flotte. Vi skal sådan her burger. Ja. Okay. Yeah.